det er jo fuldstændig helt fantastisk. Vi har det jo skide sjovt. Helt hvad jeg forventede inden, men jeg tror ikke, jeg havde forestillet mig, at det ville være så godt. Og det er lige meget, hvad vi laver, så er vi meget støttende, så motiverer hinanden rigtig godt. Handicappede mennesker er bare sjovere.